Hej, jeg hedder Emma. Jeg hedder Lara, og hun er gæst. Og jeg har fortalt jer, at Mikkel, han er rigtig dum! Det er vores klasse. Vi elsker ham, han er så mega. Han er så dum. Nej, han er mega dum. Nu er han dum, fordi han har fået mega en kæreste. Jeg synes ikke, han er sporsød, fordi... Jeg synes ikke, han er sporsød, fordi at han bedre kan lide Vega end mig, men... Det forstår jeg ikke. Men... Jeg... Nu vil Lara fortælle noget. Fortæl. Sig noget. Okay. Jeg vil gerne fortælle noget. Altså, jeg er smuk, og jeg er nice, og jeg har sådan lækker deler. Ej! Tissecool, som man vil sige. Jeg synes, at Mikkel... Ikke mere om dig, mere om mig. Hej, og velkommen til. Jeg synes, at Mikkel han er rigtig sød, og han er slækker, men jeg forstår bare, hvorfor han ikke kan lide mig. Og vi lægger den her video ind på YouTube, fordi jeg rigtig godt kan lide ham. Nej, gør vi ikke! Vi lægger den her ind på YouTube, fordi jeg er så lækker. Glem det. Hej hej.